Og velkommen til den her video. I dag så er jeg også kameramand, og vi skal lave butterflips med den her. Lad os bare komme i gang. Hey. Yes, man. First try. Igen. Okay. Nogle gange kan det være rigtig svært, fordi den er så lille. Jeg gør det ind til væggen. Nej. Jeg gør det hele med spillet. Spillet, nu ja. Yes! Hey. Se. Vi ses.